Ja, jeg vil starte med at snakke lidt om menstruationscyklusen, og vi kan se her, at i de første 14 dage, som kaldes follikelfasen, og de sidste 14 dage kaldes lutealfasen. Så kan vi se her, at i de første 14 dage, der producerer hypotalamus GnRH, som får mængden af FSH til at stige. Det gør så, at ægmodningen begynder, og folliklens produktion af østrogen stiger. Det gør så, at der sker en negativ feedback i hypofysen, som ses som et fald i mængden af FSH cirka 7 dage henne, altså her. Så østrogenkoncentrationen fortsætter med at stige, og den her høje koncentration af østrogen og den her længere tids påvirkning medvirker så til en positiv feedback, hvilket gør, at der sker en kraftig stigning af hormonet LH, som vi ser her, en meget kraftig stigning, som fører til ægløsning. Og under ægløsningen, der stimulerer LH produktionen af progesteron i det gule legeme i æggestokkene, som producerer østrogen også. Og den her høje koncentration af østrogen og progesteron, det skaber så igen en negativ feedback på hypofysens produktion af LH og FSH, hvilket gør, at en ny ægmodning forhindres, og så på et eller andet tidspunkt her i lutealfasen, så stopper det gule legeme med at producere progesteron, og det ser vi cirka her. Og det er altså det, der udløser menstruationen. Og så starter den her cyklus så forfra. Så vil jeg snakke lidt om minipiller og p-piller. Og p-piller, det er jo en hormonel præventionsform, som indeholder østrogen og gestagen, hvilket forhindrer ægløsning ved at blokere for dannelsen af FSH og LH ved hjælp af en negativ feedback. P-piller, det påvirker slimhinden i livmoderen, hvilket gør, at hvis et æg bliver befrugtet, så kan det ikke sætte sig fast og udvikle sig til et barn. P-piller, det påvirker også slimen i livmoderhalskanalen, hvilket gør slimen sej og uigennemtrængelig for sædceller, så sædcellerne ikke kan trænge igennem livmoderhalskanalen. Så har vi så minipiller, som også er en hormonel præventionsform, som kun indeholder, i modsætning til p-piller, et hormon, altså gestagen. Og minipiller gør slimen i livmoderhalskanalen sej, hvilket gør, at sædcellerne ikke kan befrugte et æg op i livmoderen. Men der er altså også bivirkninger ved minipiller og p-piller. Og det er sådan noget som brystbændinger, vægtøgning og depression og øget risiko for blodpropper. Og det er altså nogle af de værste bivirkninger, der findes ved p-piller og minipiller.